Hej og velkommen tilbage til den her video. Jeg hedder Noah. Og jeg hedder Frederik. Og lige nu der er vi ude på gymnastikgården. Og det er simpelthen fordi at Lars han har sendt os hver især en besked om at vi skal komme herud. Og så har han vist en eller anden udfordring. Der kommer han. Hej så. Hej. Hej, jeg kan det. Skal I se her. Jeg har skaffet de her to cybetog. Og det er fordi, okay. Nu har vi jo rigtig god tid. Ikke? Ja. Så nu skal vi lave noget rigtig svært. Eller I skal, jeg skal ikke. Se, det vi skal lære, det er, at vi skal lave sådan et release-shippetrick. Fordi det skal vi se, om vi kan tage ud ind i showet i fremtiden. Og det er sådan noget, hvor man jo shipper, og så slipper den ene, og så skal give den igen. Og det, jeg tænkte, der var challenge, altså bare lige for at sætte tingene lidt i gang, det var, at de to har 24 timer til at lære sådan en trick. Bang! Okay. Vildt nok. Jamen, så er det jo godt, du har taget holdets to bedste klart, shipper. Altså. Ja, jeg har taget holdets bedste shipper, og så er ham, der er næstbedste, ikke? Nej. Det er faktisk sådan, at Nora og Frederik, de konkurrerer altid om, hvem der er den bedste shipper. Og i virkeligheden, der er det jo mig. Og det er egentlig utroligt, at vi bliver ved med at konkurrere, når at alle ved, at det er mig. Nej, jeg har støttet flere gange. Alle ved, det er mig. Det er mig. Det er fuldstændig ligegyldigt. Det er totalt ligegyldigt. Du kan nærmest ikke hoppe over tårl. Helt klart. Måske skal du være med? Nej, jeg tror, jeg skal ind til møde. 24 timer. Spændende. Så skal vi se, hvem der lærer det bedst. Perfekt. Dio? Det gør vi. Skide godt. Held og lykke. Det får du brug for. Så er jeg simpelthen kommet hjem, fået noget træningstøj på og få noget shippetøjet her frem og skal i gang med, og ja, jeg tror først der skal vi lige se, hvad der er i den her pakke. Jeg har i hvert fald aldrig set sådan et shippetøj her før. Som sagt, så shipper vi med nogle helt sådan, ja, egentlig bare nogle snore ude på gymnastikgården og ude ved Flying Superkids. Så det her, det ser noget mere avanceret ud. Lad os lige prøve at pakke den op. Okay, det ser fedt ud. Jamen, jeg skal nok vinde over Frederik. Jeg er 100% sikker. Jeg prøver lige den her først. Okay, det er ret stort. Okay, men det kan næsten ikke være det her, jeg skal bruge. Jeg tror, jeg skal bruge det her. Men jeg ved ikke helt, hvordan man lige fikser det her. Det må jeg lige finde ud af. Okay, det er svært at få ud. Sådan der. Okay. Lyserødt. Lars, når du ser det her, var det med vilje, du gav mig det lyserøde cybertår? Nå, det betyder nok ikke noget. Jeg skal stadig nok være bedre end Nora, men det her, det er egentlig shippetorvet, tror jeg. Jeg er ret sikker på, at det her tog skal udskiftes med det her tog. Så det prøver jeg lige at se, hvordan man gør. Okay, jeg har hentet en saks, og så tænker jeg, at jeg klipper det her over, sådan at jeg kun har det sidste her inden tilbage, og så sætter jeg det her på. Sådan. Okay. Nu kommer det spændende så, fordi jeg ved ikke helt, hvordan man gør det her. Men jeg tror, jeg er nødt til at gå ind på YouTube og finde ud af det. Så det gør jeg nu. Jeg har kigget de fleste tricks igennem, og det jeg besluttede mig for at lære, det er det der, der hedder release trick. Hvor du sådan tager tåret ud, og så griber du det igen. Så det vil jeg egentlig bare i gang med at øve. Vi har fået sådan et ark her med links til YouTube videoer, hvor vi kan se en masse tricks med sådan en slags shippetov her. Og så tror jeg egentlig bare, at det gælder om at lære så mange af dem på så kort tid som overhovedet muligt. Sådan jeg kan komme ud i morgen på gymnastikgården og forhåbentlig slå Nora i at
lave tricks med det her nye shibetov. Så jeg går ind, og så ser jeg en masse af de videoer, og så er det ellers bare i gang med at træne. Nok, jeg har sådan rimelig meget plads omkring mig, fordi at, det er rimelig svært, når man svinger rundt med sådan en tog, lige at styre, hvor det rører hen af. Og derudover så er det faktisk et sindssygt svært trick, så... Men jeg har fundet en YouTube-video, hvor at jeg ligesom kigger og ser, hvad ham i videoen gør. Og så prøver jeg at gøre nogenlunde det samme, men det her, det er ikke et trick, som vi plejer at lave ude ved Flying Super Kids. Altså desværre er sådan lidt at få den til sådan at snurre ordentligt rundt, men så at gribe det igen. Altså, det minder over på ingen måde om nogle af de tricks, vi har lavet før i tiden. Så det er virkelig, virkelig svært, men jeg må bare blive ved med at prøve. Okay, pause for i dag. Jeg har øvet nu i 2-3 timer, og er begyndt at fange det. Jeg mangler lige sådan rigtigt at have lykkedes med det for første gang, men jeg er så tæt på en gang imellem at gribe tøjet igen. Og så har jeg jo heldigvis de første timer i morgen, inden at vi skal mødes ude på gymnastikgården og vise en hel koreografi med det her nye trick. Nu skal jeg i hvert fald ind og holde lidt pause. Nu er jeg lige stået op og er klar til at skal til at øve igen, men jeg har altså ikke helt knækket koden på det her trick. Så det må jeg hellere til at gøre, inden vi skal ud på gården. I de videoer, jeg har set, der har jeg, der siger de, at man skal have den her. Og så skal man så kunne snurre den rundt her. Men jeg ved simpelthen ikke, hvordan man får den til at spinne, fordi når jeg gør det, så bliver det bare sådan noget kluder. Så jeg må bare blive ved med at øve. Okay, det er dag 2 af den her udfordring. Jeg har fundet shibetovet frem igen, og skal tage i gang med at øve på det her trick, og forhåbentlig lykkes det. Det skal forhåbentlig lykkes faktisk ret hurtigt, fordi så skal jeg jo i gang med at lave en hel koreografi, som det her trick skal være med i. Og så senere i dag, så skal vi ud på gymnastikgården. Jeg skal ud på gymnastikgården, Nora skal ud på gymnastikgården, og så selvfølgelig vise den her koreografi til Lars, som så skal bedømme, hvem der har klaret den her udfordring bedst. Og det har bare været mig, for ellers så kan Nora blære sig med det i alt evighed. Så det er meget vigtigt, at jeg vinder den her udfordring, og derfor så går jeg i gang igen nu med at øve på mit trick. Jeg har været herude og træne i en time, halvanden nu, og jeg er ved at have fanget den. Jeg har faktisk nok fanget den. Så lige nu der tænker jeg faktisk, at jeg vil prøve at filme tricket. Se om jeg kan gøre det helt perfekt, og så ligge på Instagram for at drille Nora lidt. Så lad os se, hvordan det går. Yes! Første forsøg! Så lægger jeg faktisk lige den video på Instagram, og så glæder mig til at se Noras reaktion til det. Han begynder at få travlt nu, fordi at lige om lidt, der skal jeg ud på gymnastikgården. Det skal Nora også, og så skal vi ud og vise vores koreografi til Lars, og så skal han jo bedømme, hvem af os, der har klaret den her udfordring bedst. Så vi ses ude på gymnastikgården. Så er den blevet klippet, fået shibetovet med, og så er det bare ud til gården nu, og forhåbentlig ud og slå Nora. Lad os se, hvordan det går. Nu sidder jeg i bilen, og jeg er på vej ud til gården, hvor mig og Frederik, vi skal have afgjort, hvem der kan det her shibetrick bedst.
Jeg har desværre ikke knækket koden til det, så jeg er rigtig spændt på at se, om Frederik han har. Så er jeg kommet ud på gården, og jeg tror faktisk, Noah han er allerede her i min lille sal. Hey, halløjsa! Og du har stillet op med kamera og alt muligt. Ja, jeg er klar. Er du klar? Ja. Sådan da. Har du lært tricket? Nej, det er virkelig svært. Men har du? Jeg har lært tricket. Har du ikke lært det? Ja, det er svært. Det er rigtig svært. Altså, har du en koreografi? Ja, det har jeg. Okay. Hej Lars, er du også klar til at se en koreografi så? Yep, jeg glæder mig. Skide godt. Jamen, skal vi ikke bare komme i gang med og lave nogle type tricks så? Ja. Fedt. Skal vi slå om, hvem der starter? Ja. Okay. Det er på nu. Sten, saks, papir, nu. Sten, saks, papir, nu. Skal jeg starte? Ja, du starter. Okay. Nå, I to. Regnskab Zime. Jeg glæder mig til at se jer solo. Take it away. Jeg lærte tricket, men så da jeg var lidt bange for, om Noah også havde lært tricket, så prøvede jeg at øve mig på et ekstra trick. Det lykkedes ikke lige her til sidst, men det er egentlig en kombination, hvor jeg kører under benene, sådan her, så kører den, så griber jeg den, og så prøver jeg at køre direkte ind. Lad mig lige se, om jeg kan den en sidste gang. Nå, hvad siger du til den? Okay, jeg havde ikke regnet med, at du ville være så god til det. Jeg må tage hatten af. Jeg må gøre mit bedste. Okay. Jamen, jeg glæder mig til at se, hvad du har. Du må tage den hjem på charmen, så. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Noah Laursen. Velkommen, Noah. Mange tak. Og hvad skal du lave for det? Jamen, altså, jeg har jo en koreografi, jeg gerne vil fyre af, og så vil jeg prøve at gøre mit bedste på at lave tricket. Hold kæft, det bliver godt. Det glæder jeg mig til. Hvad er forventningerne? Forventningerne er, at det kommer til at lykkes. Jeg glæder mig til at se den nu. Det var tæt nok på. Er det det tætteste spor, du har været? Ja. Prøv lige sidste gang. Oh, ja. Det var noget lort, men jeg synes koreografien var... Det må give lidt pluspoint, tænker jeg. Jeg er nødt til at sige, at din solo var bedre end Frederiks. Men til gengæld løs Frederik med tricket. Nu er jeg på den, fordi jeg skal vælge en vinder, det kan jeg sgu da ikke. Det laver vi om til en... Vi laver en vote i stedet for. Vi laver en vote herop. Nu giver ikke stemme om, hvem der skal vinde, fordi det kan jeg ikke afgøre. Nå, jamen du var rimelig tæt på der til sidst. Det synes jeg også. Men altså... Hvad skal den ene give den anden, hvis man vinder? 30 armbøjninger. Hey, jeg har en idé! Vi har lige startet poolen op. Den 12 grader varm. Så den, der taber, skal jo hoppe i poolen. Ja! God idé! Nå, fedt. Så er der også noget på spil, kan man sige. Jeg gider virkelig i den pool. Nej, heller ikke mig, men det kommer du, fordi at folk de skal nok stemme på mig. Det kan godt være, at du... Det er støvsugen i nødlen med skidt. Nej. Det kan godt være, at du havde den fedeste solo. Men det galt jo også mest om at lave tricket. Det er rigtigt, men altså... Du skal ikke stå der og være advokat men... over fansen. Nej, men altså soloen... Frederik Sol var her, men min var jo her. Så altså... Jo, men hele videoen handler om det trick. Husk lige på det. Nej. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I har set med. Og så husk lige at stemme. Stem på mig. Og så ses vi i den næste video. Tak, fordi I så med. Hej. Hej.